Uden at fornærme nogen i 2730, så kan man jo godt sige, at lige netop Herlev er noget af det mest almindelige, som man kan forestille sig. Men der lurer noget i undergrunden, som Hjortespring Bibliotek har registreret. Nemlig rigelig mængde af subkultur, som er en type levemåde eller livsstil, der afviger fra samfundets dominerende kultur. Og forleden aften satte biblioteket så det hele i gear med en særlig undergrundsfestival med musik, fyrværkeri, arbejdende forfattere, kunstudstilling i mørke og meget andet. Ret cool, er min kommentar. Hvordan er det at udstille her i mørket? Det er helt fantastisk. Hvorfor det? Det er en stor udfordring. Det har været en stor udfordring at skulle indtænke og kreere de her forskellige eksistenser, eller hvad man kan kalde dem, så de passede ind i det her lidt mørke univers. Jeg tror, jeg har altid været meget drømmende som person, og meget fascineret af mørket, og jeg arbejder også bedst om natten med at være kreativ, så det kommer ret naturligt. Men nu står vi jo i et billede her, det er jo ret barsk, kan man sige. Hvad handler det om? Jamen, som sådan er der ikke nogen dybere mening med de ting, jeg laver. Jeg plejer som regel at gå i gang med noget, og så kommer det ret naturligt, faktisk helt af sig selv. Så lige så stille og roligt, så former det sig på papiret. Så det er ikke noget, jeg sådan tænker over. Men nu udstiller du på et bibliotek sådan her, om sent på aftenen. Ja. Hvordan er det egentlig? Det er sjovt, det er interessant, og det er helt vildt fedt at se så mange mennesker komme og få nogle forskellige reaktioner. Også fordi folk er jo interesserede i at vide, hvad ligger bag de her billeder. Og så er det måske lidt skuffende at sige, ikke så meget. Men hvilke reaktioner har du fået fra folk? Men jeg tror, at folk de generelt, og det er sådan, ikke kun i aften, men sådan helt generelt, altid bliver meget fascineret. Og sådan lidt, nogen tager lidt afstand og bliver sådan, hvorfor tegner du det, du tegner? Hvorfor er det så dystert? Så det. Men hvorfor er det så dystert? Godt spørgsmål. Det ved jeg ikke, det kommer indenfra, og det er ikke fordi, jeg er en dyster person. Jeg tror, at til hverdag der er jeg meget smilende og glad, men der er åbenbart også nogle følelser, som jeg får ud ved hjælp af blyant og pensel.